Og plus lyden af den der zzz, så føles det bare som en stor fed bi, der bare burer sig ind i huden. Hej alle sammen og velkommen til den her video. Som jeg nok kan se på titlen, kommer dagens video til at handle om min nye tatovering. Ja, nu hvor jeg blev 18 her i sommer, så kunne jeg endelig få lov til at få min tatovering, som jeg har ville have i nogle år nu. Jeg tænker, jeg nok gerne vil se den. Efter min mening skal det forestille en kat. Ja, jeg ved ikke, hvad I tænker lige når I ser den. Men jeg har fået ret mange andre kommentarer og forslag på, hvad det er. Jeg har fået kommentarer om, det ligner en løve, en panda, en hund, en bjørn, en ulv, en fransk bulldog, en ræv, en diamantulv, en tiger, et hamster, en puma, en hjort, en chihuahua, et rådyr, en grævling, et egern, et stinkdyr, en rød panda, og så også et Star Wars fly, en Pokémon. Okay, bare fordi det er mega ind med Pokémon, betyder det ikke, at jeg lige går ud og får lavet en tatovering, vel? Men jeg har fået at vide, at det ligner den der, ja, don't judge me, jeg kan ikke udtale det, Abra, men jeg synes ikke, det ligner. Og ja, jeg har skrevet hver evigt dumme forslag ned. Altså mere, det er en geometrisk tegning. Så det vil sige, at der er jo ikke noget specifikt over den. Men min idé var en kat. Ja, løve måske, som I ved, kattefamilien, ikke? Og så tænker I, hvorfor lige den? Hvorfor lige en kat? Nu ved jeg ikke, hvor godt I kender mig derude. Jeg er jo et rigtig kattemenneske. Altså, nogen vil mene, det er lidt overdrevet, men katte har bare en rigtig stor betydning for mig. Især min egen kat, Rosine. Så det er lidt en betydning for hende. Fordi hun har altid en betydning for mig. Så det vil den her. Og så ja, jeg synes også bare, den er flot. Fordi jeg prøver også at gøre det lidt så enkelt som muligt, fordi det er jo ikke bare, altså der er jo ikke så meget tegning over den på den måde. Det er jo derfor geometrisk. Synes jeg er meget enkelt og flot. Men jeg tænkte, det skal min første lige være sådan. Starter lige stille og roligt, ikke? Men ja, jeg er i hvert fald rigtig glad for den. Og lige nu er den cirka en uges tid gammel. Så det vil sige, den ser faktisk lidt anderledes ud for hver dag, der går. Altså forstået på den måde, at efter man får den lavet, skal den jo lige heles. Jeg kan lige sætte et par billeder ind, fordi altså først lige når man får lavet. Den er virkelig flot, men den er også rigtig hævet. Eller det gik så lidt væk i løbet af dagen, og så blev det lidt bedre dagen efter. Men så fordi den skal hele, så begynder også at komme sådan noget hud indover. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal forklare det, men sådan ligesom den kan ligne den tør lidt ud. Det er også derfor, det er rigtig vigtigt at pleje den. Men det er jo så fordi den skal hele, og det bliver så pænere, så snart det skal af. Eller hvad man siger. Man skal bare ikke pille i den. Altså, og det jeg egentlig gør for at pleje den, altså jeg fik bare at vide, ikke noget direkte sollys det første stykke tid, så undgå at pille i den. Og så vaske lige så stille hver dag, og så putte et tyndt lag creme på. Men nok det spørgsmål, jeg har fået allerflest af. Gjorde det ondt? Nej, jo, det gjorde det. Det kan jeg lige så godt sige, altså. Man vil altid kunne mærke det. Eller det kommer dog nok lidt an på, hvor på kroppen det er. Men altså, det er alligevel en nål, der stikker i huden. Altså, jeg er godt nok ikke bange for nål, og jeg er heller ikke sådan mega nervøs inden. Jeg var mere sådan, okay, nu er det nu, agtig. Men jo, altså, når man hører lyden af det, at den der. Altså jeg har egentlig bare sagt til folk, der spørger. Det føles egentlig som 100 bistik. Det gør det. Jeg ved ikke, om jeg blev stukket af en bi før, men det er ligesom, det er ikke bare et prik, det er lidt dybere faktisk. Og plus lyden af den der zzz, så føles egentlig bare som en stor fed bi, der bare burer sig ind i huden og. Okay, nej. Det var sådan lidt. Jeg ved det ikke. Prøv det, okay? Og jeg kan også fortælle jer stedet, det blev tatoveret. Det er hos Art of Ink i Odense. Og det, ja, det valgte jeg egentlig lidt, fordi jeg kender andre, der også er blevet tatoveret der. Og det skulle et godt sted, og det synes jeg også, det var. Altså prisen kan jo selvfølgelig være forskellig. Men lad os bare sige, at den her var omkring de 1000 kroner, okay? Så ja, tatovering er for det meste dyrt, men det er også en gave for livet. Ja, og jeg har fuld respekt for dem, der laver det. Så længe du bare er sikker på dine tatoveringer, overvejer det godt og grundigt. Og også konsekvenserne ved det. Og at du kan sidde stille og kan pleje den godt. Så kan jeg ikke se nogen grund til, hvorfor jeg ikke skulle gøre det. Ja, jeg har da fået videre mange konsekvenser. Og folk har fordomme om det, men det var det samme som en piercing. Altså, nogle folk kan lide det, nogle kan ikke. Og jeg er en af dem, der godt kan lide det, så hvorfor skal andres meninger forhindre mig i det? Du skal have den, indtil du bliver gammel, og den bliver så grimmere. Ja, men i min teori, så når man bliver gammel, så er det ikke fordi, man har den flotteste hud alligevel. Så med tatovering eller uden. Jeg er ligeglad. Altså, det er mens jeg er ung og har en pæn hud, at jeg nyder det. Hvis I forstår, ja. Jeg synes bare, det er cool. Men ja, jeg tror, det var alt for den gang, og hvis I har nogle spørgsmål, så skriv endelig. Og tusind tak, fordi I så med, og husk at like og subscribe og kommentere og alt det der. Så ses vi med næste video.
Yes. Uhurras. Selvfølgelig begynder det at regne. Jeg håber seriøst ikke, det forstyrrer for meget. Det finder først ud af bagefter at optage videoen. Det er bare lige det mest perfekte tidspunkt på dagen at optage videoen på. Der var godt lys. Jeg havde tid. Det hele var perfekt. Og så regner det.